Red ridderen lige imod og huggede dens hoved af, så den aldrig mere kunne skræmme nogen. Og snip-snaps noget. Det var den historie ude. Hvad hvis trolden kommer og tager mig? Der findes ikke trold. Hvad hvis der kommer et monster? Der findes heller ikke monstre. Og lige meget hvad der sker, skal far nok passe på dig. Nu skal du sove. Godnat. Hver dag opstår der mere end 2 brande i danske hjem på grund af nedslidte eller dårligt udførte elinstallationer. Brug altid en autoriseret elinstallatør, så det er helt sikkert i orden. Citroën giver dig nye vinkler på tilværelsen. Og lige nu har vi stærke tilbud på hele programmet. Citroën C3 for 144.990, Sahara Picasso for 212.490 og C4 for 189.990. Og der er Danmarks premiere på den nye C1 for 119.990. Velkommen hos Citroën. Have an After Eight to go. Try the new After Eight anytime. Ny Miele S4 med overlegen sugeevne og Mieles velkjente kvalitet. Miele, alltid bedre. Jim, kig på mig. Er du sikker på det her? Okay. Stop! Smid af skåret! Tag det der! Gå der rundt om, mand! Kom nu! Nej! Hvad fanden gør vi, mand? Find sirenen. Genial, Frank! Du skal sgu ikke tænde for det lort, du. Jim, du lover mig, at du ikke bliver vild med det her, ikke? Ja. Og bilen, den holder der, hvor vi aftalte. Det er løgn. Det er kraftedeme løgn, Jim! Du skal skaffe den bil, det er eneste, jeg bad dig om. Åbn den der, siger jeg! Jeg er kun praktikant! Du bliver sgu nødt til at give os noget arbejdsro herinde. Han dør! Giv mig pengene. Vi to, vi hjælper hinanden. Hjælper? Ved at køre mig ind i et vejtræ. Og så plukke mig ned bagefter. Det er kanon der. Er der sindssygt, det virker det her. Mor, der har smurt en madpakke til dig, vel? Jeg har brug for noget sukker. Du skal ikke sidde fin mad nu. Hvis jeg vågner op under det der, det er også bare shit, mand.
Lægerne spurgte mig også lige inden de knockede mig ud. Er du sikker på, at du gør det rigtige? Og så gik alt i sort. Det var så forfærdeligt. Klokken er 7. Her er Radioavisen. Få dage før det store dyrevalg fører egernet i meningsmålingerne. Alt tyder på, at valget til Danmarks nationalpattedyr bliver afgjort mellem egernet, rådyret og ræven. Svinet derimod står til at blive valgets taber. Svinet, som med 25 millioner eksemplarer er landets mest udbredte pattedyr. Jens! Jens! Værsgo. Hvad er der galt? Jeg fik bare sådan en frygtelig hovedpine. Er det migræne? Tror du ikke snart, du skal til læge med det der? Hvorfor det? Vi har det da fint. Den er født til et hårdt liv. Den er bygget til at fortsætte, når andre giver op. Men først og fremmest er den designet til at hjælpe dig. Den nye Citroën Jumper. Den er større og stærkere og fås i flere varianter end nogensinde før. Og de er hverdagens helte. Se også de fantastiske 4. Sarabi Casovan, C8 Van, Jumpy og Berlingo Cityvan. Kom til Danmarks premiere hos Citroën.